Der findes flere forskellige slags typer udlænding. Den ene er ham, den hårdkogte, der står på hver gadehjørne eller inde i en skov og sælger, der har styr på hans business. Så, habibi. Hvad sker der? Mangler du noget? To. Og du er ikke en rigtig udlænding, hvis du ikke bruger ordene som orale, yalla yalla, lakshu, habibi osv. Lakshu, habibi, orale, lakhala belhala, jo, det er fuss. Wallah, jeg siger dig, man, hvad tror du, habibi? Jeje, skrrr, pa. Og så findes der også typerne, som skammer sig over sin egen slags, selvom han også selv er udlænding. Jo. Typisk de der udlænding. Hvis de ikke kan opføre sig ordentligt, kan de ikke bare skrive ud af Danmark. Danmark, det er kun for os, der vil gerne integrere os. Og så findes der også typerne, hvor du ikke rigtig ved, er de udlænding, eller hvad er de? Du bliver lidt forvirret. Men jeg ved bare ikke, hvad der foregår her i Danmark her på det sidste. Det gør så ondt i hjertet. Det gør det, ja. Det gør det virkelig. Jeg kan føle det. Ja. Altså, alhamdulillah for alt. Ja, habibi. Og, habibi, astaghfirullah for de mennesker, der gør det. Jeg forstår det virkelig. Ja, men jeg kan bare ikke forstå dem. Danmark, det er vores land. Det er vores. Det er det. Vi er vokset op her. Du føler også Danmark, det er lige mig, her. Jeg føler mig pære dansk. Kan du høre det? Ja, jeg kan så, Abdullah. I Danmark er jeg født. Kan du se? Ja. Jeg har det fint. Altså, jeg elsker risengrød. Okay. Ja, jeg spiser ikke svin, men jeg spiser kraftigt med meget risengrød. Det gør jeg. Jeg spiser gris sådan gange. Ja, æbleskiver, det kan jeg godt lide. Æbleskiver med lidt flormel og så videre. Ja, det var det, Og vi kender alle typen, der prøver at give os dræberblikket i trafikken, når han er ude at cruise. Og læg mærke til typerne, der står foran en bil og hænger ud. Det er såkaldte shababs. Og det er helt klart, fordi der er ikke nogen af dem, der har kørekort, så de skal bare stå foran og se rå og sej ud. Og så har vi den såkaldte macho man. Han gemmer hans kæreste i et bagagerum, fordi der er ingen i hele verden, der må se hende. Han gemmer hende godt væk fra omverdenen. Ja, der findes mange forskellige typer. Sjove fætre. Halla bil halla.